Jo alle sammen, velkommen til endnu en video. Det bliver fuldstændig vanvittigt fedt i dag, fordi vi skal faktisk bare spille Co-op Rivals, og det skal vi med JK FIFA, som har valgt at sige ja til at være med i den her video. Velkommen til JK. Tak for det, bro. Det er fornøjelse at være her. Pointen ved de her videoer, jeg håber der kommer flere, fordi så er det et tegn på, at det er gået godt. Det er egentlig bare, at vi skal sidde og spille noget Co-op Rivals. Det skal ikke være tryhard eller noget som helst. Vi skal bare sidde og hygge os, og så har jeg forberedt en hel masse spørgsmål til vores gæst, som i dag er JK, som han skal svare, måske ærligt, sjovt, et eller andet på, og så skal vi egentlig bare sidde og have a good time. Hvad siger du til det, JK? Jeg kan godt lide det. Du prøver at finde din indre Jesper Simo frem og sådan noget. Min indre Jesper Simo, okay. Jamen, du forbereder spørgsmål, og du er i zonen, og jeg kan lide det. Lige præcis. Og holdet, vi skal spille med, det ser altså sådan her ud. JK var umiddelbart sådan lidt imponeret. Det ved jeg ikke, om det var en god ting. Ja, det er ikke, om jeg var imponeret af ordet. Men jeg vil gerne have spillet med JK's hold, men han har ikke noget. Så vi må tage det her, og vi er i 8. division, så umiddelbart burde vi ikke have de store problemer. Men hvem ved, jeg er ikke, hvad jeg har været, og JK, det ved jeg heller ikke, om du er. Jeg er ikke kommet videre for anden runde i draft nu. Nej, er det rigtigt? Ja, det er. Det er lige så ringe som mig. Jeg har tabt det første runde 3 gange også. Så vi er in the mud. Men lige mens vi kommer ind i den første kamp her, så kan jeg jo lige spørge det første spørgsmål, hvad vi lige skal snakke lidt om. Hvad synes du egentlig om det nye spil? Det synes jeg altid, man siger. Der er mange gode ting her i starten. Mm. Og ja, det der med, at jeg er lort, det tager jeg ikke så tungt. Det eneste sådan dårlige, jeg har at sige, det er, der er godt nok tidligt, der kom promo packs. Og jeg frygter for markedet på lang sigt. Enig. Men jeg synes, Evolutions, det er noget af det fedeste, det nogensinde har lavet. Så jeg er fan der. Og jeg er faktisk meget enig med dig, fordi at, jeg har det også sådan, jeg er også virkelig dårlig i forhold til, hvad jeg plejer, men jeg kan egentlig meget godt lide det, fordi det virker som om, at det er sindssygt svært at forsvare, hvilket jo umiddelbart burde være en god ting, synes jeg, også selvom man ikke kan finde ud af det lige nu. Jeg synes bare, at det virker som om, den almene mening om spillet lige nu er, at det er sjovere, end det var på det her tidspunkt sidste år. Det ved jeg ikke, om jeg husker det. Det kan jeg ikke huske, nemlig, fordi jeg er fuldt dårlig udkommende og sådan noget. Øj, Darwin Nunez. Hans Ivo, by the way. Og Kevin De Bruyne. Jeg ved ikke, hvornår den her video kommer ud, men vi har altså lavet Kevin De Bruynes SBC. Så ved I ligesom det. Vi får jeg ham også eller noget. Eller, det ved jeg ikke. Må ikke, du gør det på et eller andet tidspunkt? Nej, jeg er overhovedet ikke det. Hvad er han det? Er han ikke det? Så, han det? Jamen, så har jeg da dumt mig, hvis han ikke er det. Jeg har bare svært ved at se, at der skulle komme lige så gode SBC'er ud sådan inden for det næste stykke tid. Jamen, jeg vil sige, med den content, de leverer lige nu, så er det mirakel, hvis der ikke kommer sådan en flashback i en barpø eller sådan noget. Så det næste, jeg synes, vi skal snakke lidt om, fordi du er jo en halvstor YouTuber, er der nogen, der vil sige. Ja. Det vil jeg i hvert fald sige. Du er jo forholdsvis tæt på at ramme 100k subs. Ikke sige det der. Jamen, men det er du. Nå, hvad tror du, at din kanal bliver bandet lige pludselig? Eller sikkert. Noget? Jeg har frygt dig for det. Okay. Jeg har tænkt lidt på, nu skal det være, at vi lige skal prøve at se, at jeg rykker keeper. Så. Ja, det er du fandme god til. Kom igen, det klipper vi ud. Nej, det gør vi selvfølgelig ikke. Hvad er målet, når du når de 100.000? Er det bare sådan, så I made it, jeg klarede 100.000, det var det? Eller har du større mål end det? Jeg har ikke større mål. Altså, det er sådan, ikke fordi det er end goal. Nej. Men sådan, det er det eneste tal, jeg kigger på. Ja. Men det er så også det eneste tidspunkt, jeg nogensinde kigger på tal. Fordi normalt der er sådan, det er bare, i forhold til YouTube, der vil jeg bare gerne, det hele skal bare forblive sjovt, så jeg har lyst til at blive ved med at lave det. Hvem scorede? Var det Cody? Øj, ham bliver du glad for senere på året, når han scorede mod Arsenal, tror jeg. Okay, er det den, du laver hver gang? Det er det. Du kan ikke lide dart jubelsing. Jeg plejer faktisk at skippe. Kan du ikke dart jubelsing? Kan man lave den? Det ved jeg ikke. Nå, okay. Det var altså lidt sjovt, da den blev lavet her i weekenden, synes jeg. Jeg sad seriøst og så kamp, og jeg var sådan, da han laver den, der er jeg sådan lidt tvivl, sådan, at det ikke Madisons jubelscene med, og sådan umuligt. Umuligt, han så bare gør det i sådan North London Derby mod hans landsholdskammerat. Men, det er også fordi, de er så gode venner ude på vejen. Ja, må det ikke også var derfor, han gjorde det. Øj, det er godt spillet. Selvfølgelig. Darwin Nunez. JK! Okay. Altså, nej, ja, slap nu af. Jamen, det er helt i orden. Men venner derude, hvis I ikke allerede har gjort det, det kan godt være et shout-out til JK. Det ikke betyder det store i den her sag, men hjælp ham lige på vej mod de 100k, fordi ja, jeg ved ikke, hvor lang tid regner du med, der går, inden det sker? Jamen det er det, jeg har siddet og tænkt, altså jeg gad jo godt, at jeg kunne få det sådan inden EM. Ja. Eller i hvert fald omkring EM næste år, det kunne være fedt. Skal jeg skyde, eller skal? Du skal i hvert fald ikke gøre det der. I hvert fald vanvittigt. Du er vel kun den anden danske FIFA-YouTuber, der rammer 100.000, hvis vi tæller Mads med. Ja, det er. Ja. Stoppede han ikke lige efter 100.000? Jeg ved ikke, om Armin egentlig var FIFA-YouTuber. Altså, nå. På den måde, og så også noget at ramme 100.000. Ja, det kan det egentlig godt være. Nå, men det er i hvert fald være imponerende. Ja, 100%. Det sker, det ved jeg ikke. I det her tempo, så sker det jo nok først.
40 år. Hvad mener du? Får du ikke 100 subs om dagen lige nu? Ej, jeg har faktisk ikke kigget med det nye spil. Det er jeg rimelig sikker på, at du har. Jeg måtte lige ind og tjekke nogle statistikker, inden jeg forberedte mig til videoen jo. Så det ligner, at du, det går godt lige nu. Det gjorde det også for mig på det her tidspunkt, og det gør det egentlig også i år. Men så skal vi bare håbe på, at den gode periode, den holder i mere end 2 måneder i år. Ja, det der VM, det står, det dræbte ret meget. Ja, men jeg tror på spillet, specielt med det her, hvis de bliver ved med at opdatere Evolutions. Det tror jeg, de gør. Problemet er, at der er ikke penge i det for dem. Jo, lidt. Jo, der er, jo, lidt den der, det er rigtigt, den der 1.400 points der. Må ikke, der kommer en Evolution, der koster sådan 5.000 EA points eller sådan noget på et tidspunkt. Altså, det vil ikke overraske mig. Nej. Jeg vil ødelægge sammenhed med det. Men på den anden side, jeg vil hellere bruge coins på Evolution-spillere end på for eksempel Icon Packs. Så det synes jeg også, det er en fed mulighed, at man kan bruge lidt ekstra coins på at få en ekstra god spiller. Okay, laver du tysker allerede? Nej, det ved jeg ikke. Vi spillede bare Pro Clubs i går, og det eneste folk, de laver, det var også lave sideskift og indlæg. Det virker fuldt godt. Nå, mit næste spørgsmål så. En ting, som jeg personligt selv har tænkt meget over på grund af, hvad hedder det, ja, den måde, den vej YouTube går sammen med TikTok og sådan noget der. Føler du også long-form content? Det vil sådan at gå den forkerte vej. Ja. Det er 100%. Så jeg har været FIFA 17 og 18, der kunne jeg bare sidde og flække en 25 minutters nøglekamp afsted, og folk, de sad og chillede med det. De havde ikke behov for, de havde ikke travlt, de nød mig, hvad de så. Ja. Nu har de 6 sekunder, ellers har de mistet tålmodigheden. Ja. Det samme, altså når jeg laver min intro, altså video generelt. Jeg vil ikke have, at folk skal kede sig i introen, for så trykker de af, så det skal bare, introen skal bare overstås. Mm. Fange folk med det samme, så de forstår, hvad de skal se. Så det er bare med at tilpasse sig den meta. Hvilket meta. Er ærgerligt, fordi det sjove er jo, at man bare nogle gange bare kan sætte sig ned og hygge sig med det. Og der ved jeg ikke, om jeg bare er gammel jo, men jeg har også altid set YouTube. Og jeg er stadig langt mere til, altså, jeg vil hellere se en lang video på 10 minutter, frem for at se 100 TikToks. Og jeg ved ikke, om jeg bare, men jeg kan sgu godt lide det der storytelling, og at man lige følger med i en rejse, i stedet for det bare lige er en eller anden TikTok-dans eller sådan noget. Det, jamen, jeg kan godt følge dig, men det er nok også mere, hvis man kan nå at danne en relation til den, den man ser, om man tager som en kort jernspring. Høj! Let's go, JK! Du spiller bare med dig selv, og vi får en rage quit. Hvor er det fremragende. Tror du så, at long-form content kommer tilbage? Eller tror du, at TikTok og sådan noget er til for at blive? Jeg tror, det er til for at blive, men jeg tror aldrig, at det vil forsvinde helt. Altså, ligesom podcast. Det er jo også long-form content. Mm. Så jeg tror, det der med, hvis man for eksempel danner et image på short-form content, og så går over, altså så bygger du en personlighed op, ja. Som folk, hvad kan man sige, ikke forelsker sig i, du ligesom forstår. Og så ser de bare den person, og så kan personen derfra gå videre til long-form. Mm. Så du kan sagtens blive stor på short form content, men så danner du også så stor en følgerbase, at de følger med dig, hvis du laver long form content. Ja, det var netop fordi, jeg tænkte på det her med, jeg vil jo gerne have long form content tilbage, det er det, jeg selv synes, der er sjovest at lave. Ja. Men så tænkte jeg på den her gang, hvor de her vines, de kom ud, det var også en meget kort periode, men hvor det også tog verden med storm fuldstændig lige pludselig, og så lige pludselig så var det bare væk igen, og jeg kunne ikke rigtig, da jeg tænkte over det, beslutte mig for, om TikTok det ville blive det samme. Altså, det vil det ikke, simpelthen bare grundet reklamemulighederne, der er i at lave TikTok. Lad os håbe på det bedste i hvert fald. Det er spændende at høre fra en, der selvfølgelig ved mere om branchen, og ja, det er jo fuldtid af det. Det er dejligt at se, at det stadig går godt, også selvom det måske ikke har gået så godt, som jeg har gjort før. Det ved jeg ikke. Du får, når jeg kigger på dine videoer, så får du stadig pæn med visninger, lad os sige det på den måde. Ja, det er også det. Altså, lige nu er det sådan, det er jo også med at sætte sig sådan realistiske forventninger, fordi jeg kan jo ikke sidde og forvente, at jeg får 40.000 på alle videoer resten af året. Nej. Men det er også det, jeg føler lidt, at vi er et sted, hvor hvis vi shit-talker YouTube og FIFA hele tiden, så kan vi ikke forvente, at folk gider se det. Nej, nej. Så jeg prøver bare at have sådan en open mindset og se, hvad det nu kan blive til. Tag, hvad det kommer, og så lave videoerne sådan med et smil på læben, og let's go, man. Darwin. Forhåbentlig også levere noget godt content. Nu har jeg trods alt også fået en, der gør videoerne bedre. Altså din editor, eller hvad? Ja, Niller, ja. Nå, men JK, selvom at vi jo er kollegaer på YouTube, det kan man vel godt kalde det, så er vi faktisk også konkurrenter i virkelighedens fodbold. Ja, vi... Ja, hvad mener du med hvad? Vi spiller stadig i samme række lidt endnu. Nej, vi gør det ikke. Det gør vi. Nå, altså ikke. Jo, men altså, vi er begge to i serie 4. Vi har bare været uheldige ikke at ramme præcis samme række. Hvordan går det med det? Går helvede det. Hvad? Gør det? Altså, jamen, det er mest fordi, at jeg har fået sådan en skade, der bare belaster mig fuldt ud, så jeg ikke rigtig kan gå i min akillescene. Nå? Og det bliver bare, jeg føler bare, det bliver værre og værre, men det, sådan, det bliver heller ikke rigtig bedre, så jeg gider ikke bare stoppe med at spille fodbold, så jeg spiller bare på sådan, ja, adrenalinen. Ja, nå? Og så resultatmæssigt, der, ja, det kunne også have gået bedre der. Har du været til lægen med det? Ja. Og hvad siger han, hun? Smør et eller andet salve på, bliver det værre, og så kom herop, så kan vi gå til fysioterapeut. Det er ikke blevet værre, det er heller ikke blevet bedre, så er sådan, okay. Ej, må ikke, det går over så. Jeg tror også bare, det er sådan lidt, okay, jeg skal bare lige have den her sæson overstået, det var slut oktober, det sker sådan lige en måned nu. Ja. Og så skal jeg alligevel bare
som jeg kan ramme en lidt en stille periode uden for meget overbelastning. Men historien er til folk derude, der ikke ved det, så var efter jeg skiftede til Ryslinge, så har mig og JK haft to chancer for at spille mod hinanden, hvor at jeg den ene gang var skadet, og den anden gang var jeg ikke hjemme, hvilket var ret uheldigt. Så jeg havde glædet mig til, at vi skulle spille mod hinanden i den her sæson, når jeg nu var fuldt tilbage. Og så ender vi med ikke at komme i samme række. Ja, det er ret uheldigt. Hvilket er ret nederen. Men jeg har nogle gode nyheder, JK. Skal du høre det? Live skifter på... du til Birkene? Oh, hell no! Ej, der er jeg dog ikke. Altså, men vi laver et andet hold efter vinterpausen. Og der tror jeg faktisk, at hvis I nu ikke ender i top 4, så tror jeg faktisk, at vi kommer i samme række i foråret. Og så skal jeg nok tage med til den kamp, så vi kan få lov til at spille mod hinanden. Jamen, vi har jo fået vores charity match. Ja, men der skal vi virkelig snakke om det. Du blev skadet jo også. Ja, men du borlede. Ja, man kan jo altid borle i 30 minutter, eller hvor lang tid det nu var. Jeg synes, det var jo, fordi det var fandme fedt. Det var fandme sjovt at spille. Det må jeg simpelthen bare sige. Jeg må lige godt lige lave en part 2 der. Ja, og skal du have den der? Selvfølgelig skal jeg det. Så nu, Darwin Nunes. Iskoldt. Vi må altså godt score nogle flere mål med Gravenberg, så jeg kan Ivo ham fuldt ud. Sorry. Nej. Det var bare for sjov. Vi sidder jo og undulerer de her bots. I er faktisk virkelig dårlige. Jeg føler mig sådan helt god. Jamen lad os nyde det, mens vi er her i 8. division. Nej, offside. Okay. Den skal bare råbes højere næste gang, så er jeg klar. Altid. Er det nu, eller? Nej. Der er en, der hænger derinde. Det er skidt. Eller hvad? Nej, det er også skidt. Skød han lige midt i målet? Men altså, seriefodbold, det er sgu bare, det er sjovt. Altså, det er... resultaterne gør egentlig ikke så meget. Det er mere sådan fællesskab og sådan noget. Men man vil jo gerne bare vinde. Ja. En gang imellem. Vi er jo begyndt at vinde lidt. Det er altid noget. Det kan jeg ikke relatere så meget til. Altså, jeg tror, hvis jeg skal være helt ærlig og uden at være alt for selvsikker, så håber jeg jo, at vi går resten af sæsonen ubesejret også, så vi ender med 10 sejre og 1 nederlag. Fordi... Hold da kæft. Så er du ikke i at komme din svære del? Jo, men vi har jo mødt alle de gode hold. Og der har vi så tabt en. Der er et hold, der er bedre end vores, vil jeg våge at påstå. Og det er ikke dem, vi tabte til, men det var dem, der hedder Allested Vejle. Og de trak sig mod os. Altså, de kunne simpelthen ikke stille hold, så der fik vi 3 point. Så der har vi fået en lille gave. Men det er også derfor, jeg synes, at vi burde være gode nok til bare at kunne vinde resten. Godt spillet. Kom så. Livs, Darwin Nunes, endnu en gang. Nå, skal vi videre til næste spørgsmål? Kom med det. Vi snakker meget om YouTube, fordi det kan vi godt lide. Og det er det, vi begge to lever af. Det er det, vi begge to lever af lige nu. Hvad vil være de bedste råd, hvis der sidder nogen derude, det bedste råd til at skulle starte på YouTube? Ja. Eller bare gro, måske. Det ved jeg ikke, det er vel lige så vigtigt. Jamen, problemet er bare, det er jo det, der er virkelig ærgerligt fra forhold til dengang, vi startede. Altså, jeg husker det godt, din første streams med dit lille kamera på hjørnet, direkte fra PlayStation af. Det var kvaliteten, var fuldstændig lige meget. Det kom an på, hvem der sad på den anden side. Ja. Det synes jeg stadig, det gør. Men man kan også se, at YouTube bevæger sig lidt en vej af, at hvis du skal blive sådan noget rigtig stort, skal du også have styr på det, du laver. Mm. Så jeg vil egentlig sige, at du skal lære alt det basale. Ja. Altså sådan lære klip, lære thumbnails, og måske sætte dig bare lidt ind i lille bitte smule. Jeg ved ikke, om du refererer kun til sådan FIFA-content eller YouTube generelt. Nej, bare sådan generelt, tror jeg. Ja. Måske lidt, hvad det er, der virker. Altså hvad en titel gør, og hvordan videoen skal laves. Men det er også bare den... Jeg synes, det er spændende nok, men når man er helt ny... Jeg glemmer, det er mig, der er keeper. Og så skal man jo egentlig bare have det sjovt. Det er sådan det bedste råd, jeg kan give. Og du skal ikke kigge på, tal. Nej. Du må aldrig kigge på dine tal i starten. Men mindre det går godt. Og man må vel aldrig starte på YouTube med tanken på, at det her det skal være mit fuldtidsjob. Altså sådan, fordi så kommer man vel aldrig videre, fordi så handler det altid om tal. Ja, du er også fordi, der går så lang tid, før du overhovedet kan tjene penge på det her. Ja. Og dem er en, jeg ved ikke hvor få procent det er, der overhovedet når til den del, hvor de kan tjene penge. Mm. Og så endnu færre procent, der vil have en chance for at leve af det. Ja. Lad os sige, at den skal erstatte en SU. Jeg tror, altså, vi snakker... Jeg vil sige 0,5%. Ja, altså fordi selv en SU, hvis vi bare tager, at det er 2.800 kroner, som jeg tror er sådan rimelig standard, det er altså mange visninger, man skal have. Og det er det virkelig. Ja, og det er jo hver måned, hvis det skal erstatte SU. Man kan ikke bare lige lave en banger og sådan det. Forklar. Det er sådan mere, hvis man kan danse et fast publikum. Super. Så har du fået en start. Om det er et fast publikum på 15 til at starte med, så er det jo stadig 15, du kan bygge videre på. Altså bare se, jeg plejer altid at sætte det op med først fra stadions, nej, først fra klasselokaler, og så til fodboldstadions. Altså, hvis der sidder her i klasselokaler, så er der, det er stadig rigtig mange mennesker. Ja, det er det. Når man tænker over det på den måde, sådan bare, prøv lige at overveje, JK, hvis du får 40.000 visninger på dine videoer. Ja. Prøv lige at overveje, hvor stort et stadion det er. Ja, det er parken. Boom!
Grøn tegnet sakse, mand. Spiller vi kun mod én, egentlig? Jeg har ingen anelse. Nej, det har jeg heller ikke. Jeg følger ikke rigtig med, men jeg kan da se, vi får en. Ja, ja. Jeg ved ikke, jeg synes bare, i stedet for at det skulle sidde og være sådan podcast-agtig, så, altså hvor vi bare sad og havde camp på, så skulle der ske et eller andet imens. Så tænker jeg, Rivals gameplay, det var meget sjovt. Har du så en kommende FIFA-YouTuber i sigte? Altså har du en derude, som du har set, som du tænker, ham der, han kunne godt blive den næste JK FIFA? Det skal han jo blive, men det YouTube, de belønner ikke på samme måde som mig, eller dem, som de belønner andre. Altså, jeg skulle lige søge om. Og det er ham der Mads Tvis der. Ja, helt altså, enig. Altså klart, jeg fatter ikke, han ikke får flere visninger. Det fatter jeg ikke. Altså. Det er... Han har styr på det, altså med både redigering, thumbnails, titler, hvordan man altså sådan skal forstå YouTube i forhold til, hvor hurtigt det skal gå og ja. Deres ting. Altså det er det. Jeg har også givet ham en del shoutouts, ikke fordi man får så meget ud af det, men det er bare hver gang, jeg går ind og kigger, fordi det er klart, jeg ser ikke hans videoer hver dag, den tid har jeg måske ikke, men det der med at vokse, når man er der, hvor han er, det er bare nærmest umuligt, fordi... Det virker bare som sådan baby steps, og det fede det er jo, at hvis han bare har det okay med det, jeg mener faktisk, jeg har skrevet med ham en gang på Twitter, sådan hvordan det gik, og om han synes, det gik fremad, og motivation og sådan noget der. Og det virker som om, han er sådan lidt ligeglad, han laver det med de helt rigtige intentioner, at det behøver ikke gå sindssygt meget fremad, hvis det han laver, det er godt nok, så skal det nok komme på et eller andet tidspunkt. Men det er lidt sjovt, fordi vi fandt for et par år siden, der faldt vi over sådan en dansker, der lavede engelsktalende content. Ja. Han kunne lave thumbnails, og alt det her... Det hele kørte, han fik sådan 300 visninger. Oh my god! Jeg ved ikke, om du kan huske ham. Han hedder en Sly FIFA. Sly FIFA? Sly, han var sådan en del af det der Odense FIFA. Ja. Jamen, han lavede det også dansk på et tidspunkt, gjorde han ikke? For mange år siden. Det er det. Vi fik ham til at lave dansk. Nå! Det var, jeg skrev til ham. Altså, du er en dansker, og der er noget dansk publikum over det. Han fik 300 visninger, vi får ham til at lave dansk content, og nu ender han med at få 4-5.000 visninger. Jeg kan godt lide den måde, du siger det på. Du skrev til ham, hallo, du er dansker. Jamen, det var sådan, jeg forstod ikke, hvorfor han lavede engelsk. Why you do English content? Det gav ikke rigtig mening. Så jeg skrev sådan, prøv at lave noget dansk, og jeg skal nok hjælpe ud med shoutouts og diverse ting. Endte han med at få, jeg tror, han lå med alt mellem 4-10.000 visninger. Mm. Og så stoppede han. Ja, men der var vist også en dybere forklaring bag det. Jeg mener, der var noget angst eller sådan et eller andet. Okay. For jeg tænkte, timing var sådan helt wild, fordi han havde uploadet daily på engelsk for 300 mennesker i et år. Har du overvejet at gå engelsk nogensinde? Nej, aldrig. Men altså det, jeg vil sige, fordi du vel... Nu skal man passe på, hvad man siger, men føler du ikke, du snart er ved at nå dit max på dansk YouTube? Sådan? Jo, men det har jeg følt i lang tid. Det er også derfor, når jeg ser, at der ikke kommer en ny YouTuber op, siden altså pro-spillerne begyndte at synes, at vi skal lave lidt rewards video og sådan noget. Ja. Så sidder jeg og tænker, så er det fordi, der ikke kommer noget nyt ind, så har jeg jo, fordi så har jeg noget mit max. Hvis der ikke er noget nyt at starte, kommer der ikke noget nyt ind. Men du tror ikke, du vil kunne bryde igennem på engelsk? Nej, det vil jeg ikke kunne. Ja, det er bryde igennem. Jeg tror ikke, jeg vil kunne nå det samme tal, som jeg har nu. Nå. Og fordi publikum er så stort i det, eller hvad hedder det, konkurrencen. Ja, også publikum selvfølgelig. Ja, ja, selvfølgelig. Konkurrencen er... Oj. Hvorfor skyder den ikke? Oj. Konkurrencen er så stor, og det er sådan, jeg har jo nærmest, uden at skyde forkert, jeg har nærmest monopol på dansk FIFA. Ja, men jeg forstår, hvad du mener, også uden at det skal lyde helt mærkeligt. Ja, ja. Men min tanke... Jeg er jo tilfreds, hvis jeg runder 20. Ja, altså min tanke var bare, at hvis, lad os sige, at du runder 100.000 subs, ikke? Vil du så ikke mene, at du sagtens ville kunne få 40-50.000 af de subs over på en engelsk kanal og se din video, og allerede der fra start af? Tror du ikke det? Nej, det kan godt være, det måske er lidt for mange, men det var bare sådan... Jeg har jo ikke 100.000 aktive subs. Nej, det er rigtigt. Det er rigtigt. Du kan egentlig bare spille visningerne. Og så... Sygt! Hvorfor går det så langsomt? Det var da irriterende. At jeg har jo fast, når FIFA har været ude på måneder, sikkert måske 20.000. Ja. Det er rundetal, jeg egentlig godt kan lide arbejde med. Og det er dem, der vil jeg måske skyde på. Reelt set 4.000 vil måske hoppe ved til engelsk. Ja, okay. Og altså, det er jo ikke fordi, jeg snakker... Altså, jeg kan engelsk. Der er altid det der danglis og sådan noget. Ja, der er sprogbarrieren. Det... Ja. Jeg vil også våge at påstå, at jeg kan flydende engelsk fuldstændig perfekt, men da jeg forgæves forsøgte at lave en engelsk 2K-kanal, der var det også sådan, det tog bare fucking lang tid at optage, fordi man bare laver snakkefejl og skal til at tage det om og sådan noget der. Så det forstår jeg godt. Man kan altid tro, man er i og også god til andre sprog, men... Ja, når der lige pludselig er publikum på, så er noget helt andet. Nå, men det var heller ikke fordi, at jeg havde sådan tænkt, nej, hold da op, en redning.
Det var heller ikke, fordi jeg havde tænkt, du skulle over på engelsk. Det var bare sådan, det var spændende at høre sådan tankerne omkring det fra en, der er så stor også. Fordi det er klart, det er jo det, det, er jo det når folk de sådan, åh, hvordan går det med YouTube? Åh, det går lidt stille, så spørger de, hvorfor går du ikke over på engelsk? Der er meget større publikum. Ja, ja, men det er også at starte for ny-agtigt. Nærmest men uanset, samtidig, hvor stor du er blevet. Men samtidig det også er med YouTube, det er, at det jeg godt kan lide, også ved at være, altså, at det dansk, det er, at relationen til, til, altså, man har til seer, ja, er meget bedre, end hvis jeg skal sidde og snakke med engelsk mennesker, ikke kommer til at nogensinde igen. Ja, du har faktisk altså, mulighed for at møde dine seere ude på gaden. Ja, det, det, er jo, det, er jo, det er jo langt federe. Ja. Så nej, jeg kan godt forstå, hvis man for eksempel stod sådan et sted, hvor man følte, man ikke rigtig rykkede sig, fordi Danmark bare ikke er stort nok. Ja. Og man ikke er tilfreds med, hvor man lå. Det er sgu en rød billet, det der, JK. Det skal det være. Ja. Nej, ingenting. Sygt. Men jeg er trods alt ikke utilfreds. Så. Nej, det kan jeg godt forstå. Det var også bare lidt spændende tanker. Og hvad så med podcasten? Det går godt med den jo. Ja. Hvad er målet hos jer tre? Hvad vil I gerne med det? Jeg tror, det er forskelligt, og det er også derfor, jeg prøver sådan lidt at... Det, jeg vil i forhold til med min hverdag, det er at sætte mig de procenter, jeg giver i ting, på de samme procenter, som andre rundt omkring giver. Så det vil sige, hvis Niller, han giver sig 110% i at redigere, så giver jeg 110% i at optage. Og der er det sådan, med podcast, den vil aldrig nå de samme højder, fordi Crouch for eksempel har et studie osv. Ja. Så der har jeg, det har jeg forståelse for. Matt bor langt væk. Det er noget, du kun kan lave en gang om ugen, så det er også begrænset, hvor meget tid man egentlig kan ligge i det. Mm. Så det er sådan lidt... Så længe det er sjovt, og folk de har lyst til at lytte med, så er det sgu fint. Jeg tror jeg faktisk ikke rigtigt, at vi har nogle mål. Altså, nej. Det ved jeg ikke. Jeg føler, der er kæmpe potentiale i, men det er heller ikke, fordi det er også lige med at ramme det rigtige publikum og så videre. Ja, fordi det er også det, jeg tænker, at i forhold til podcast, altså hvem der gider at sidde og høre på, hvad skal man sige, alle mulige random ting. Der er altså fodbold, selvfølgelig fodbold, der er den faste del, og så er der alt muligt, som er forskelligt fra uge til uge. Nemlig. Så der er vel også en grænse for, hvor mange der kan lytte med på det. Vi ved, der er en grænse, og vi ved også, at det, for eksempel den her uges podcast, det forventer vi ikke så meget af, fordi der er ikke sket noget fodboldmæssigt den her uge. Og vores titler afhænger af fodbold. Ja, så når Sancho fucker op, så jubler vi jo nærmest en titel. Men den her uge, der er det så noget med Tottenham var sådan okay gode mod Arsenal, ja, og et eller andet. Ja. Fordi der bare har været noget tør uge. Og det er jo lidt synd, hvis man skal afhænge af det. Men vi har det stadig sjovt, og vi synes stadig, det er en god episode. Mm. Og så må vi se, om man kommer til at lytte med. Men det er jo også klart med, at når podcasten hedder Relevant, så er det klart, at jo flere relevante ting, der sker, jo ja, flere visninger burde den jo få. Nå, skal vi spille en sidste kamp? Jeg har faktisk ikke så meget mere flere spørgsmål. Jeg synes, vi er kommet godt rundt. Får jeg egentlig også noget ud af det her? Sådan i min klub? Ja, ja, du rykker op og får matchcoins og sådan noget. Sindssygt. I hvert fald, hvis det er ligesom sidste år, det regner jeg med, det er. Okay, vanvittigt. Du er lidt nederen at sidde og spille co-op rivals, og så du bare ikke får noget. Du sidder bare bruger... Jamen, jeg har ikke prøvet det før, så jeg ved ikke, hvad gæsten er ud af det. Men... Bruger tid. Nå, men JK, så kan jeg spørge, har du nogle spørgsmål til mig? Noget, der skal med i videoen? Noget, der er sjovt? Ja. Men, det er jo faktisk mere, det er nok det, alle sådan tænker, tror jeg. Sådan, din status med FC24, content, fuldtid. Ja. Fordelingen og i forhold til hverdag og sådan noget. Altså, jeg må jo sige, det har været et møg hårdt år, for at sige det mildt. Det er mange måneder siden, jeg sidst har tjent lige så meget, som jeg har brugt, hvis man kan sige det på den måde, altså bare i forhold til regninger og sådan noget. Men jeg synes virkelig, det virker positivt nu her, og jeg har en anden vibe om det, end jeg havde sidste år. Fordi sidste år var det første år, hvor det sådan min tal rigtig gik nedad, altså, og det var sådan drastisk nedad jo. Men jeg synes bare, at det virker som om folk godt kan lide spillet, og at folk godt kan lide det content, som jeg har lavet indtil videre, om det kan man jo så håbe, de bliver ved med. Men ja, det er det. Jeg er meget, jeg er fortrøstningsfuld, og jeg håber stadig på, at det er det, der kan køre. Også bare, jeg ved ikke, om du har set min seertal på Twitch. Jeg er jo selv fuldstændig blown away over. Var jeg tror, du lavede et tweet med sådan 400, kan det være 400-500? Ja, og nu ligger vi på sådan 500 sådan i snit på de sidste to streams. Altså, det synes jeg bare, det er... Men det er også det er også det, du kan, da du kan danne dig det der faste formiddags eftermiddags publikum. For helvede, ja. Altså, det er jo genialt. Så folk altid bare ved, okay, hvad der sker. Det er tilbage i tiden, man jokede med det, men det var fandme smart. Du vidste, Opinji, 4 videoer. Du ved, det er klokken 12, det er draft lørdag, det er recap tirsdag eller sådan noget. Så folk vidste det bare, så de var klar der. Opinji igen. Kommer han snart til at komme back på stream? Det burde han jo. Stream?
Ja, bare så stream lidt. Bare lidt hygge. Nå, han tager en stream. Nå, det tvivler jeg lige. Nå, han må også godt komme tilbage på din stream. Så husk lige at skrive til mig, så jeg opdager det. Ja, jeg synes jo altid, det er fedt, når der starter et nyt spil. Og jeg bruger jo ikke så mange. Jeg bruger ikke FIFA points og sådan noget. Så jeg synes bare, det er fedt at komme i gang med at grind og få et nyt hold og alt det der. Den rejse, den kan jeg bare godt lide. Det er også derfor, jeg synes... Jeg elsker selv at se Road to Glory-serier, for eksempel, og det er også... Boris, eller? Ja, altså blandt andet Boris. Boris, det er jo meget live. Ja, okay. Altså, det er det samme som at se hans stream og se hans videoer-agtigt. Det er bare taget fra streamen der. Men sådan folk, der klipper sammen over et par timer, og så klipper det sammen til en 10-minutters video på den måde der, det elsker jeg simpelthen. Det er det bedste YouTube, jeg kan finde på at se. Jeg kan sammenligne det lidt med din fra skrot til slot, altså på præcis samme måde, ja, og gøre det på, og det synes jeg bare, det er det sjoveste at se. Det er jo også det, jeg kommer til at gøre med fra skrot til slot. Det er bare lige 10 episoder, så man ligesom kan komme godt i gang. Men det jeg synes, der er så fedt med FIFA i år, det er forhold til Evolution, så den der grind der, du kan også bare lade med skyde første gang, det er fint. jeg tror, det er sådan, det bliver federe grind i år, så jeg kan også forstå sådan en som dig, der ikke bruger point til forvejen. Det er jo kæmpe gave, forhold til de muligheder, der egentlig er. Ej, JK, vi ruller. Ej, det bliver quit. Okay. Hvad så med sådan videoer? Er det sådan, kører du bare Road to Glory, eller vil du begynde at mix op? Og hvad med sådan, for eksempel det der YouTube meta, du forstår, hvor man får den rigtige thumbnail, eller du gør de rigtige ting i det tempo, alt det der, som er nørdede ting, men som måske for dig, eller for nogen, vil fjerne lidt af det personlige. Ja. Og så får man måske også mere succes. Hvor står du der? Fordi der har du altid bare kørt din egen stil. Jeg har ikke økonomien lige nu til at kunne betale mig til thumbnails, desværre. Men jeg synes... Altså nu er det jo også sådan, det skal jeg jo sige, at de thumbnails, jeg har fået før hen i tiden, der har jeg jo nogle gange betalt for en Photoshop-fil, hvor jeg så kan gå ind og ændre på den, hvilket gør, at det bliver lidt nemmere, og de bliver lidt bedre også. Men jeg vil gerne jeg elsker at lave nye ting hele tiden, men det skal stadig være noget, hvor jeg vil tænke, det vil være fedt at se for mig. Så for eksempel den her idé kom jo af, at have set fodboldspillere lave walk and talk, og sådan lidt en blanding af noget podcast, og lære nogle personer at kende, fordi det kan jo være, at folk, der ser dig på YouTube, eller ser dig på podcasten, de ikke får svar på de her ting, som jeg har spurgt dig om i den her video. Og at nu er du jo YouTuber, FIFA-YouTuber, Danmarks største, men det er jo ikke planen, at det bare skal være FIFA-spiller eller FIFA-YouTuber hver gang. Det kunne også være lidt et voldsomt eksempel, men at jeg spiller FIFA med min mor, for eksempel. Et dårligt eksempel, men reach ud til så mange som muligt, og så se, om man kan gøre kanalen endnu mere personlig. Jeg tror ikke, det der med meta, tror det bliver svært for mig, fordi hvis jeg gik ind på Danny Aarons kanal, lad os bare sige det, og jeg lavede alle... Det er også et wild eksempel. Ja, men hvis jeg lavede alle de samme videoer som ham, det ville bare ikke blive lige så sjovt. Nej, men samtidig også, fordi hans budget er next level. Ja, selvfølgelig, men det er bare, jeg har ikke personligheden til at kunne pull off det der underholdnings... content, synes jeg. Det er også derfor, jeg tit synes, det er sjovere at streame, fordi der kan man måske være lidt mere loose i det. Det er nok også derfor, jeg har haft lidt mere succes på stream end på YouTube, hvis man kan sige det på den måde. Men altså, jeg vil gerne udfordre mig selv og prøve en masse nye ting. Jeg var ikke sikker på, at det er den rigtige vej at gå og skulle lave sådan speed content og med en masse... Hvad skal man sige? Det Matt, han gør, han bruger jo mange... Hvad det hedder? Memes? Memes og effekter og sådan noget. Det tror jeg ikke rigtig, det vil fungere i mine videoer. Så det, det er altid sådan, at det er sjovt at vide, fordi når folk de har bygget deres image op på det personlige, og så lige pludselig, så er det bare noget andet. Altså for eksempel, jeg var ændret, jeg gik jo også bare fra at lave standarde nøglekamp og til recap til, at nu skal man gerne ramme noget. Ja. Altså, det skal give mening, når folk ser videoen. I forhold til, hvorfor de skal se den. Og hvor det ikke blot er mig, der skal carry, men det skal også være indholdet i videoen. Mm. Og det er lige præcis det, mand. Det er blevet et svært sted at være. Men jeg føler heldigvis alligevel, at jeg har fået et sådan okay stort publikum til, at der er stadig nogen, der gerne vil se. Ja. Jeg regner med de der videoer, som jeg selv synes er mega kedelige. Nu er jeg lidt spændt på, hvad folk synes om det her, altså vi laver lige nu. Fordi det er jo også bare, hvor vi sidder og snakker. Men alligevel så håber jeg, at der er nogen, der synes, det er interessant. Men sådan noget som VL Recap, det tror jeg, jeg er færdig med. Jamen det er jeg jo nemlig også. Fordi jeg også synes, at det bliver for kedeligt, også for mig selv at se. Der var den gang, hvor både dig og Matt og mig selv og Pinji, vi alle sammen lavede det. Der så jeg det legit. Jeg så alle jeres recaps. Ja, det var som om det var federe, men det var også fordi FUTCHAMPS var mere relevant dengang, tror jeg. FUTCHAMPS er jo bare lidt med. De har jo gjort rewards bedre, men stadig i forhold til, hvis du er pro-spiller, præcis, får du ikke noget ud af at spille det, og det var jo det, der var fedt. Altså, sådan, både for noobs, der kunne snuse til en potentiel top 100,
Men også bare rewardsene var sådan... Ja. Det var noget helt andet. Så det er det. Altså, der skal jeg finde et eller andet, som jeg kan bruge VL til, i stedet for, at det skal være VL Recap. Fordi det føler jeg sgu bare... Indtil VL bliver i hvert fald lidt mere relevant igen, så... Mm. Så har jeg ikke behov for at fortælle, åh, jeg fik 20-0 igen, eller åh, jeg sovsød og fik 18-2-agtigt. Det er ikke noget pralag med den matchmaking, der er. Nej, nu føler mig også dårligt til FIFA, så det er faktisk fint nok. Jeg har ikke behov for at vise, at jeg gik 11-9 i den her weekend. Så. Men det kan også være, fordi folk har sværere ved spillet. Det kan vi jo høre på os begge to, men også sådan generelt virker det som om. Så kan det også være, at VL måske bliver lidt mere, at der bliver lidt mere prestige at kunne levere nogle resultater. Ja, ved. Du ved, der går 3 uger, så kommer der en patch, som bare det må, gør det må vi ikke sige, Alko. Det må vi ikke sige. Det skal hver år. Så skal alle lidt pludselig finde ud af spillet, fordi det bare handler om at bare lade AI'en for sig. Så er vi tilbage. Men nu snakker vi om, vi må ikke se ned på spillet eller på YouTube, fordi det er skidt for vores branche. Ja, det er også der, hvis man ikke forventer noget, så kan man ikke blive skuffet. Jamen, det kan jeg ikke lade være med. Fordi jeg har jo sådan et make or break over. Jeg bliver nødt til at have nogle forventninger til, hvis det i hvert fald skal sådan bare køre nogenlunde. Jeg synes, du har sagt make or break i mange år efterhånden. Ja, nej, det ved jeg ikke. Altså, jeg har haft nogle perioder, hvor jeg har været tæt på at stoppe, må jeg indrømme. Simpelthen fordi det ikke har kunne hænge sammen. Men nu efter sidste år, hvor mine visninger, jeg ved ikke så meget med dine, men mine, de stoppede jo allerede i sådan midt, slut november. Ja, ja, same. Ja, så der var jeg bare sådan, hvis det sker igen i år, så kan jeg ikke holde den kørende. Altså, nej. Så er det simpelthen bare slut. Men det der er jeg optimistisk, ja, fordi ja. Lige nu der virker det til, udover det med alle de der promoer, eller promopacks i hvert fald, at det virker til, at du virkelig bliver belønnet for at spille spillet. Ja. Altså op på en sjov måde. I forhold til altså Evolutions og XP og packs og sådan noget. Det er ikke fordi, du bare skal spille 5 kampe, så får du 500k pack. men du kan rent faktisk bygge nogle sjove hold. Ja. Jeg er heller ikke sikker på, altså jeg synes spillet er pay to win på grund af de der promopacks, ikke? Men... Man kan vel sige, at for content-delen, for sådan en som dig og de andre, der bruger FIFA Point, så er det vel ikke en skidt ting, at der allerede kommer gode promopacks ud. Det kan du vel i realiteten godt bruge på et eller andet content? Ja, både jo, det kan jeg, men det, man må bare huske, at FIFA det er et maraton, ikke en sprint. Så jeg kan nyde det her content nu, men hvis det betyder, at Haaland han har fået om 2 måneder, og jeg pakker Haaland i en pakkeåbning og ikke kan juble over det, så er det ikke godt content længere. Så kan det være godt content i 2 måneder, men hvis det kun er det i 2 ud af 12, så er det lige meget. Er det dumt af EA, at de ikke laver tradable packs? Altså, hvorfor kan man ikke sælge det, man pakker? Hvad er grunden til det? Markedet. Altså, fordi de vil jo gerne have, at de eneste tradable packs, der skal være, det skal være nogen, du køber for 4 points. Ja. Og så kan de sådan sige, jamen, vi ødelægger jo ikke markedet, fordi alle SBC'er, de påvirker ikke markedet. Kom igen. Det er true. Jeg er også bare sådan, fordi jeg var sådan, at spillet er jo pay to win i forvejen, når der kommer promo packs. Folk skal jo nok åbne dem alligevel, så hvorfor ikke bare gøre dem tradable, sådan at sådan nogen som, ja, her der tænker jeg jo på content creatorne, dem der rent faktisk bruger penge på det, at det netop, som du ikke siger, er fuldstændig spildt i sidste ende, fordi at man lige glemmer, eller at man bare lige får en Haaland, der er god nu, men som går for 25k om en måned eller to. Vi taber sgu den her kamp lige nu. Det er ikke så godt. Han er en indlægsmis ham her. Ja, og der kan jeg ikke lige dække op. Kan jeg godt mærke? Ja. Hold da op. Okay, jeg har en plan, JK. Eller? Ja, vi er i konstant pres nu. Okay, sindssygt. En rigtig god formation. Nå, men hvad siger vi? Tror du, Arsenal vinder mesterskabet i år? Nej, jeg kan sige det. Jeg troede på det lige så snart, sådan en måned inden transfervinduet, så begyndte City bare tryhard fuldt ud. Ja. Med Nunez og Guardiola og Kovacic, så er sådan, okay, sådan der gik ikke endnu. Den afgjorde det meget. Det kunne godt virke i år, som om, at det bliver, altså... Nu ved jeg godt, det år Liverpool vandt, og også nogle af de år, hvor City vandt, der har de vundet med mange point. Men sådan ren forskellen spillemæssigt fra nummer 1 til ned til de andre i år, virker til at være fuldstændig umenneskelig. Ja, jeg håber bare, de ikke gør en Invincible. Det er sådan set det. Men føler du ikke alligevel, at der er en chance nu, når altså, de skal møde Arsenal lige om lidt, City? Uden Rodri, uden Kevin De Bruyne. Altså, man får vel ikke en større gave for sådan lige at smide dem ind i sådan en lidt dårlig periode, kan man vel godt sige. Det er selvfølgelig rigtigt, men så samtidig så rammer vi så også en periode, hvor vi har Martinelli, Trossard, Declan Rice, Partey, Timber, okay. Alle dem, der er skadet. Så. Men hvad fanden er der sket med Trossard? Hvornår er det sket? Ja, det er træning, åbenbart. Nå, for helvede. Ja. Ja, det er sgu noget pis med de skader der. Også fordi det er samme position, så er der 2 venstre kanter, så er det vores 2 defensive midt. For det er jo ikke slemt at have Jorginho som tredje valg, men det er slemt at have Jorginho som første valg. Ja, det er slemt, når han skal spille.
Ja, det er det der. Og kæft, vi spiller dårligt i den kamp her, specielt mig. Det er som at være tilbage i draft, det her. Ja, jamen jeg kan faktisk relatere. Det føles godt, det her. Hvad er det der for en ting, der er over Gravenbergs hoved? Den er virkelig... Det er fordi, han er Evolution-spiller. Og han ikke er færdig. Det er sådan ligesom Pokémon. Ja. Har du selv lavet nogen Evolution-spiller? Nej, ikke endnu. Nå. Fordi det er jo sådan noget... På min account er det lidt ligegyldigt. Hvorfor? Fordi den kommer til at være så pay to win alligevel. Men for en Road to Glory, der kan spillerne jo gøre forskellen. Antofati vil ikke kunne gøre forskellen på min account for eksempel. Men på Road to Glory account vil han jo gøre kæmpe forskel. Men jeg har det også sådan, at det er jo også en god måde at lave nogle, hvad skal man sige, for eksempel du er Arsenal-fan, jeg ved du plejer, hvad er det her? Altså, jeg ved ikke, hvad jeg laver. Det er fordi, det er så spændende at snakke, så kan jeg ikke kontrære mig. Ja. Men sidste år for eksempel, hver gang der var en rød Arsenal-spiller, eller der kom et special kort, så skulle du jo have det. Så ja, vi lægger... jeg skal også have det. Jeg skal have sådan en som Reece Nelson i Evolution. Ja. Kom til det nu. Eller sådan, hvem har de som CB, tredje CB? Kivior måske. Hvad med Ben White? Hvad er rating? Ej, han må være for høj rated. Jeg har egentlig ikke helt kigget på, hvem der lever op til de forskellige krav. Nej. Fordi jeg er sådan, jeg har jo Matip, altså kæmpe legende inde på min kanal. Så... Det er jo fucking klasse. Det er jo mega fedt. Men ja, jeg tror, det er fordi Arsenal centerback, de er måske for hurtige. Nå, ja. Okay. Matip, han har jo kun den der pace der. Ja, 66. Darwin? Jamen, så går det altså heller ikke. Nå. Man skal altid stoppe på et nederlag, så det passer godt. Nu har vi også optaget 42 minutter. Folk må gerne, rigtig gerne derude, skrive deres fuldstændig ærlige mening om det her, fordi det er sådan... Jeg er første episode, ikke også? Jo, du er første episode. Okay. Regner med, at det kommer ud... hvad dag er det i dag? Det er tirsdag. Jeg regner med, at den kommer ud torsdag. Det kan jo gå i alle retninger. Altså, jeg tænkte, ideen er god. Du ved godt, jeg er måske ikke den bedste i verden til udførsler, men vi prøver da en lille smule. Jeg synes, det har været godt. Ja. Jeg tror også, det er sådan, igen, hvis man kan lære nogle nye at kende, så er det jo fint, og så samtidig, jeg tror folk, de vil både gerne have det der hyggesnak, og så samtidig, der kører stadig gameplay. Ja, Conference og Europa League, at de bliver nødt til at lægge så mange kampe om søndagen nu. Jamen, det er én kamp søndag. Nå ja, men det er jo også, fordi der ikke er europæisk den uge her. Kom nu! Come on, vamos! Nu laver vi det comebacket. Jeg er faktisk ikke helt styr på, hvad de forskellige ting... Fordi jeg har det da sådan i hvert fald, nu er det jo første gang i noget tid, at Liverpool er med i Europa League, men når de spiller om torsdagen, så kan de vel kun spille søndag eller mandag. Ja. Ellers så er det sådan lidt hårde tider. Ja, det må man sige. Ja, det tror jeg. Ja, okay, vi skal frem med banen. Vi har ikke tid til det. Jeg ved jo, 10 minutter. Kan jeg ikke styre Darwin eller sådan? Du får ham der. Og så der. Og så videre. Og så videre. Ja, og så nu. Darwin Punes. Den tager han simpelthen. Nå, det var chancen. Okay. Rolig. Ja tak, JK. Vi er der nu. Hvilken måde at slutte af på? Skal du være pro i år? Ja. Okay. Jeg skal bare være... Snup den næste ESL-pilik. Det er jo også sæson 10, hvis der kommer ind. Ja. Jubilæum. Ja, præcis. Nej, er det det? Den er fed, den. Vandt jeg ikke sæson 8, tror jeg. Jeg tror, du vandt 9. Nå. Ja, det jeg ved det altid ikke. Hvad skal de bruge energi til? Darwin! No! Umuligt, han takler den der. Venner, jeg håber, I har nyt videoen. Vi sluttede desværre af på et nederlag, men ellers så fik vi da grindet en lille smule rivals og snakket en hel masse om alt muligt. JK, sindssygt glad for, at du gad at være den første, der var med til det her. Jamen, det var nære. Det var nære. Så kan det være, at der er nogle flere, der gider nu, når de har sagt, gider JK at være med til sådan noget, så vil jeg også gerne. Men venner derude, hvis I godt kan lide det her koncept, smid lige et like. Gerne subscribe til kanalen. Gå ind og subscribe til JK og også hjælpe ham på vej mod de 100.000, hvilket er fuldstændig sindssygt. Ja, det er ret mange. Ja. Så tak fordi du var med, JK, og til jer derude, så ses vi altså bare i næste video.